Hi, I'm Eric Lang. I'm a board game designer from Canada, and you are listening to Popstinensa. Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Popstinensa, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Hjertelig velkommen til Popstinensa, Danmarks lægskørende podcast dedikeret udelukkende til brætspil og moderne kortspil. Bag podcasten her står papskubber.dk, den danske side om brætspil, fyldt med nyheder, anmeldelser, regelhjælp, artikler og anbefalinger til, hvad jeres næste brætspil kan være. Mit navn er Christian Bach Petersen, og med mig i Papsnenser-studiet sidder i dag Morten Greis. Yay! Og Peter Brix. Juppi! Og i dag, der skal vi snakke om brætspilsdesigneren Eric Lang. Men inden vi gør det, så sker der noget, som der sker hver eneste år i påsken. Noget vigtigt. Der er festival. Yay! Og det er jo Danmarks fedeste kongres for rolle- og brætspil. Og drenge, har I meldt jer til? Ja, ikke endnu. Jeg skal lige have afsluttet nogle ting, og så smelter jeg mig til at finde ud af alle de fede ting, jeg skal spille. Og hvad med dig, Peter? Deltager nummer 56. Det er langt ned. Det er ja, det. Der kommer jo sådan en, forventer vel, der kommer en 700-800 mennesker og sådan noget. Og så deltager 66, det er jo blandt de første. Ah, det er det deprimerende højt i år. Sidste år var jeg nede på nummer 18. Okay, det går ned ad bakke, Peter. Ja, det gør det. Men jeg er selvfølgelig også på vej ud af at arrangere festival, så det hjælper lidt på det. Okay. Som sagt, festival, kæmpe stor arrangement, dedikeret til brætspil og rollespil og alt muligt andet nørderi. Det foregår i Hobro, det foregår i påsken, og man kan klikke forbi www.festival.dk og se alle de scenarier, rollespilscenarier, man kan spille, alle de kendte brætspil, man kan spille. Der er blandt andet en pandemic-turnering, så vidt jeg husker. Der er en brætspilscafé fyldt med fede ting. Der kommer nogle af bastardfolkene over og laver lækker kaffe, så vidt jeg har fornemmet. Og så er der jo en 10-12 nydesignede brætspil, som forskellige folk har lavet kun til festival, hvor de bliver bedømt og kigget på af en kompetent dommerjury, og en af dem løber, to af dem, der bliver uddelt to Otto'er, gyldne pingviner til fede brætspil. Det er rigtigt. Eller der kan blive uddelt to. Okay. Det er i hvert fald et fantastisk arrangement, og jeg tror, at det kom med de varmeste anbefalinger fra os alle tre. Yep. Ja. Jeg tror ikke, og Christian og jeg har været med i mere end 20 år, for hvis vi ikke synes, det er kort. Det er nemlig vildt fedt. Yep. Deadline for tilmelding er den 12. marts. Så klik ind forbi festival.dk og tjek op på tingene. Og som en bonus, så påtænker vi jo Papstinenser at optage en episode på festival. Så hvis man har lyst til at være gæstestjerne, eller ham, der står og råber i baggrunden, eller bare vil snakke brætspilspodcasts med os, så er vi at finde dig, og vi vil gerne snakke. Hvis Peter husker det, så vil vi have sådan nogle smarte badges, så man kan se, hvem vi er. Way to put me on the spot, Christian. Så husk det, Peter. Jo, skal nok. Cool. Fedt. Men som nævnt, så skal vi i dag snakke om den kanadiske brætspilsdesigner Eric M. Lang. En designer, der står bag populære titler som Vikingspillet Blood Rage, han står bag Arcadia Quest, sammen med en perlerække af fede og eksklusive IP'er, som han har fået lov til at lave spil over. Senest blandt andet et spin-off til et computerspil, der hedder Bloodborne, der er lavet et kortspil til, som ser ret vildt ud. Sidste år var Lang, der også har høstet den meget prestigefyldte Diana Jones Award, der var han forbi Danmark, og vores producer Bo, han fangede ham. Han slog 10 på sit fang designer-rul, og fik ham trængt op i en krog inde på Bastardcaféen, og lavede et rigtig fint interview med ham. Men inden vi hører, hvad papstjernen selv har at sige, vil Morten eller Peter, vil I knytte et par ord til Eric Lang?
Jeg vil da godt sige lidt. Grunden til det er, at hvad skal jeg sige, sådan en, vi har for eksempel Reiner Knizia op at vende, og ham har jeg haft oplevet en del, og derfor har jeg ligesom dannet mig en forholdning til det, og sammen med Richard Garfield, og ellers er jeg ikke så god til det der med at huske, hvem de enkelte designer er. Og Erik Lang er sådan, han er poppet for, i min verden, poppet relativt sent op på radar. Jeg ved godt, han har været i gang i nogle år, men det var først, da han sådan ligesom lavede Blood Rage, at nu begyndte alle at snakke om ham her, Erik Lang. Og nu har jeg så haft fornøjelsen af at møde ham, og han er jo en festlig fyr. Virkelig, virkelig en charmerende gut at snakke med. Meget åben og meget venlig, og han laver bestemt nogle interessante spil. Han kommer rundt i forskellige genrer og leger lidt med det hele. Og mit fra de spil, jeg har prøvet af ham, så har jeg meget sådan en hvad skal vi sige, en next generation af Mary Trash. Nu ved jeg godt, jeg bruger dit forbudt ord her. Ej, det er ikke forbudt, men men hvad skal jeg sige, jeg oplever ham som meget værende arbejdende med den næste generation af det amerikanske spildesign tradition. Altså det vil sige igen, meget tema derinde og styre spillet, men han adopterer en masse af de spændende tiltag, der har været inden for brætspildesign de sidste par år, og bygger videre på dem, og tager dem med ind i sine designs. Og det synes jeg er spændende. Og så det tror jeg var lige, hvad jeg sådan havde at sige, men jeg kan forestille mig, Peter måske også kan knytte nogle ord til det. Ja, altså jeg har jo ikke været så heldig, så jeg har mødt manden. Jeg har bare spillet nogle af hans spil. Det har altid været en fornøjelse. Han har jo lavet, ja, som Christian også var inde på før, han har lavet rigtig mange forskellige spil. Både sine egne spil, han har lavet det her Quarriors, som i lang tid var et af mine yndlingsterningsspil. Det kan vi vende tilbage til om lidt. Men også rigtig mange gode licensspil, altså Chaos in the Old World, der kører på Warhammer-licensen, er jo skæbeskønt spil, selvom det er efterhånden nogle år siden, jeg har spillet det. Og det her Dice Masters, som kører på mange forskellige licenser, synes jeg jo også er ganske fantastisk terningsspil. Jeg har også kort været forbi hans samlekortspil, noget Star Wars og noget Cthulhu, selvom at samlekortspil ikke er det, jeg gør mig mest i. Men altså, han laver nogle gode og nogle solide spil, og når han får lov til det, altså med sine egne licenser, så synes jeg tit, det er noget, der er ligesom et form for glimt i øjet i. Det kan jeg godt lide. Okay. Ja, fordi du nævner Chaos in the Old World, og altså, det var der, hvor jeg, da vi for nogle måneder siden kunne se, at Fantasy Flight Games og Games Workshop, deres veje, de skiltes, der var det Chaos in the Old World, jeg rev mig i håret over. For det er sådan et spil, jeg har kigget på. Jeg kan rigtig godt lide Warhammer-universet, jeg kan godt lide kaos-elementerne i det, og lige pludselig kunne jeg se, oh my god, det her kommer til at forsvinde, og nu bliver alle de her spil helt vildt dyre, og det er sådan, at jeg har skubbet foran mig og tænker, det kan jeg altid købe senere. Og jeg forestiller mig nu, at det bliver i hvert fald ikke, det bliver ikke nemmere at få fat på det spil. Så det var sådan lidt, det var lidt min missede chance for en fed Erik Lange oplevelse. Ja, det kan være, at de har Chaos in the Old World i Fastervalgets Brætspilscafé. Åh, det kunne godt være. Ellers må jeg må finde nogen, der har det. Jeg tror måske også, har producer Bo det, hvis det ikke er stående. Det har han i hvert fald. Yes. Men nu nævner du nævner Quarriors, Morten. Jeg hedder Peter. Ja. Hvad er det spil kan? Jamen, Quarriors er det er Dominion med terninger. Det vil sige, det er en meget kort forklaring af det. Det vil sige, at i stedet for et klassisk deckbuilding-spil eller Dominion, hvor du kommer nye kort i dit deck af kort, så her så har du en dice bag, en terningpose, hvor du kommer nye terninger ned i, og så trækker du, jeg kan ikke huske, det er 5 eller 6 i runden, og ruller dem, og så kan de nogle forskellige ting. Ganske, ganske hyggeligt lille spil. Det døde lidt for mig under, at der kom rigtig mange udvidelser til. Der er hver især gerne ville noget nyt, men også gerne ville kunne samarbejde sammen. Men som grundspil er det et spil, jeg har været rigtig glad for. Cool. Hvad med dig, Morten? Og hvad med mig? Ja, jeg har ikke spillet Quarriors, men jeg har spillet en del af Dice Master, som jo er en form for efterfølger til Quarriors. Det vil sige, at nu er vi virkelig ude i IP-land, fordi at Dice Masters er baseret på alskens temaer, såsom Marvel og DC og Turtles, Yu-Gi-Oh! Og Dungeons & Dragons og Yu-Gi-Oh! så en masse sådan kendte licenser er prakket ned over det her spil, og så er det et collectible-spil, så man kan købe sig fat i det meget hurtigt. Men over det set, så
har man her et kombination af kort og terninger. Det vil sige, man kan have et kort for Magneto og for Jærven og så videre. Og der er forskellige kortversioner, så man kan have Jærven version 1, 2 eller 3. Man vælger sig et af dem, og det fortæller nu, hvad dine Jærven-terninger gør. Fordi du har tilsvarende så nogle terninger, der matcher med kortene, og så har man en terningpose, hvor man prøver at rekruttere sine terninger ned i posen, så man kan lov at trække dem op, rulle dem, så de her kommer i spil, og kan nu bruges enten til at sås med at angribe modspilleren, sådan de bedste sådan, duellerende troldmandstil, som i Magic Gathering og lignende typer af kortspil. Nu er det bare terninger, man flytter afsted, og man læser så på kortene, der er på bordet, hvad de her terninger gør, eller hvilke effekter de kan aktivere ved, at man bruger nogle symboler på terningerne. Så det har jeg fået spillet, og så har jeg haft fat i, været en tur rundt om, apropos kasserne i Åbåd, så har jeg været forbi hans kortspil Warhammer Invasion. Må jeg lige indsparke en fodnote her? Ja. For dem af os, der ikke har læst tegneserier i start 90'erne, jeg har læst det, men Jævn, det er det danske navn for Wolverine, som må du godt have det. Og ham der læderlappen, det der læderlappen kort, der bliver spillet, hvad gør det? Lige præcis. ups. Men ja, man kan også få edderkoppen og også en karakter. Man kan okay, men jeg har så prøvet at spille Warhammer Invasion, som er et af Fantasy Flight's LCG-spil, og ligesom Chaos and Overworld, så er det nu udgået. Og så har jeg prøvet hans Call of Cthulhu LCG-spil, som er også udgået, men det er mere fordi, at Fantasy Flight kun har x antal LCG-spil på markedet ad gangen, så faser de stille og roligt de ældre ud, eller når de ligesom føler, nu er det designet i bund, så at sige, så går de videre til næste. Også fordi, at det bliver et meget dyrt buy-in på spillene, når der begynder at være for mange udvidelser til dem. Det er en anden snak. Men du siger, jeg har prøvet Call of Cthulhu, jeg har prøvet Warhammer Invasion, og jeg har prøvet XCOM. Og det er virkelig alt, hvad jeg har prøvet af dem. Og XCOM er jo også en sjov størrelse. Men jeg har desværre ikke været rundt om Chaos in the Old World, eller Blood Rage, eller de andre sådan store der, man snakker om. Okay. Det er her, vi må når udsendelsen er færdig her, så må nogle af vores lyttere endelig kom ind og fortæl os, hvad vi har misset, hvad vi skal tjekke ud, fordi vi vil gerne høre mere, og vi er tydeligvis ikke, vi er ikke eksperter i øvrigt længe. Så fyr endelig løs på Facebook eller til vores på vores mailadresse. Men du har lige nævnt en masse fede hvad hedder det, IP'er her, Morten, og der er en lang række mere. Og da Bo mødtes med Erik Lang inde i Bastardcaféen, der kom de også forbi alt det seje nørd, som han har fat i. Fra Star Wars til Game of Thrones. Så Bo spurgte naturligvis ind til, om han har et yndlingstema eller et særligt univers, og hvordan det fungerer, når han designer spil. Lad os prøve at høre, hvad han siger. So, licensed games. I've worked on a lot. It's just that you've worked on so many, so I thought that you would be the guy to go to in that regard. I have worked on a lot of licensed games, and I, generally speaking, especially in the last 6-7 years or so, I've been in the very blessed position to only work on games that I love. I don't work on anything else. So, I'm very fussy about the licenses. I have to be in love with the license on some level, and I grew up on Warhammer, so of course I love Warhammer. I read The Hobbit when I was a kid. That was one of my life-changing things. Star Wars, same thing. Warcraft, I mean, World of Warcraft is my favorite MMO of all time, one of my favorite games of all time. I basically have worked on almost every dream project I have, and I could not pick a favorite. I love all these things for different reasons, for different moods. So. I love them all, and I will never work on a license that I don't have a deep love for. As for, like, what's more important, the license or the game, I mean, it's a two-part answer. They're both more important at different stages in the process. So for any license game, especially if the license is broad and big, the license is definitely more important to sales and for getting people to try it in the first place. Almost regardless of the design, as long as the design meets a minimum bar of it's passable. It's a game that works and that stuff. So the first print run of a game will probably sell based almost exclusively on the license and to a lesser degree the designer and the publisher. But the design starts to matter much more after that.
after they sold through the first print run, and if the game is compelling and strong and unique enough to get people to keep coming back to it, then after a while, that the license won't matter at all anymore. That's what gets people to stay playing. We have a saying, I think it was Fantasy Flight, I'm not sure anymore, but it was come for the license, stay for the game. I believe that to be very true. Spændende tanker at høre om, hvad der kom først, IP eller design. Hvad, når nu Erik Lang han siger, come for the license, stay for the game, lyder det så ikke meget fornuftigt? Jo, det synes jeg. Sådan rent forretningsmæssigt, så kan jeg se en masse fornuft i det, fordi når folk står og skal vælge mellem adskillige 100 spil, uanset hvor de nu shopper spil henne, eller står i en brætspilscafé, så kigger man jo efter et eller andet, der kan fænge en. Og for nogen, så er det titler, de lige har set anmeldt i avisen, andre gange, så er det sådan et eller andet, deres ven snakkede om, eller også den der Batman derovre, eller den der Turtles derovre, eller den der Star Wars derovre. Det trækker til, så på den måde, så er der ingen tvivl om, at temaer eller IP'er logger folk ind, og så er det jo så, at man jo håber på, at de så også bliver hængende, når de først er logget til spillet. Jeg synes også, det lyder helt fantastisk fornuftigt. Meget, meget hellere, at der rent faktisk er lagt nogle tanker i, at der skal være et spil under, end at vi bare har lavet et eller andet, og så kastet en licens på, som vi har vendt tidligere i vores licensafsnit. Rækker Knitsja. Så så ikke. sikke nogle tusser, vi kunne få i halsen. Men det er jo på en eller anden måde dejligt at høre, at en designer, han også netop brænder for de ting, han laver. Ikke? Han siger, at jeg kunne aldrig finde på at kaste mig ud i et at designe til noget, som jeg ikke synes var fedt. Altså, det er jo, det borger på en eller anden måde allerede derfor noget buy-in fra designerens side, hvilket allerede for mig som brætspilsentusiast til at sige, det er den rette approach. Noget af det, Bo, han også spurgte Erik om, det var omkring hans arbejde med andre designere, hvor der blandt andet er et par sådan, nyere spil, som er designet af nogle andre virkelig populære og op i tiden folk. Det er Mr. Seven Wonders og Hanabi, Antoine Bauza, som han arbejder sammen med på Victorian Masterminds. Og så er det Bruno Citadels Faidutti, som han har arbejdet sammen med på HMS Dolores. Lad os høre, hvad han fortæller om de samarbejder. In the past. So in Bruno's case and Antoine's case, they're French designers who I admire very much, and I've been a fan of their games and have gotten to know them better over the years. So it's different that we don't have old friendships to rely on. It's a discoverable friendship. So I actually don't. I like to think of our collaborations not so much in terms of how we think alike, but how we think differently, because that's the chemistry I think that we have. Because if we thought the same, we would just make the game ourselves. So with both Bruno and Antoine, we generally tend to work on we work online on like we do a lot of idea trading on Skype, and we meet at conventions all the time. But we do a lot of our work asynchronously, so we don't do a lot of like face-to-face discussion, and that's really interesting because we don't riff as much, and so there's not a lot of rapid idea trading. We have to think through our thoughts a little bit more in detail and present arguments and thesis, and it's less pure back and forth, which I think is cool because we have to get to make big chunks of progress at a time rather than just brainstorming like endlessly on ideas, which is hard when you do it yourself, crazy when you do it with multiple people. When I work with Bruno, I think what would Bruno do in this situation? And then filtered, of course, through my own style, I come up with crazy stuff. And then with Antoine, I think of Antoine as a, he's kind of our judge in the group. So I will I design like iterations very, very fast. And I just, I'll come up with a million things that I want to do. But Antoine is more, zen-like. He's very contemplative and just takes things in. So I'll just pitch. And he'll be like, I don't know. Okay, all right, well, let's try this. How about this? I'm like, that's, yes, why not? Right. So we get a lot of that. That's kind of our dynamic.
So I'm sort of the idea generator, and he's a good filter. So I think that's really cool. And were they equally familiar with your designs as you were with theirs? Bruno was. Bruno and I have been friends for a long time, and Bruno actually approached me to design games rather than the other way around, even though I would have gladly approached him, but he's sort of been a hero of mine, so I never thought he would work with me, so I didn't even ask. Antoine was... I don't actually know if he's played any of my games. I don't know. We just talk a lot at conventions, and we have a very similar taste in games. And we love a lot of the same games for the same reason. Like World of Warcraft, like Magic, like D&D. We're both role players from the past. So our shared taste in games is kind of what led us to this point. So it's weird and asymmetrical in that case. Like, I love his games, and I don't know if he's played mine. So but how did it come along that you started working together with... So I just said to him one day, like, dude, we're always talking about really cool things. We should work together. Let's do something. And he was like, all right. So he told me a story at one point. And that story was the basic story of Victorian Mastermind. It was very broad. It was more of a pastiche than a story. Like, imagine Sherlock Holmes is dead, and there's this Victorian master. You're building contraptions, and you're destroying the city, and you're evil, and you're twirling your mustaches, and that kind of stuff. Like, oh, that's totally a game. I would love to do that. And so, I brought the my sensibility for asymmetry in games. I love to have very different player. Very different player powers and player types. So I was like, let's do a very asymmetrical Euro game with lots of conflict and blowing stuff up. And that's where we started. Okay, and when will we see the Victorian Mastermind? You can't see it because my fingers are crossed, but it'll next year, hopefully around Gen Con. Sådan, dreng. Nu har I hørt det. Erik Lang og Antoine Bowser, de spiller også D&D. Vidste I det? Nej. Jeg vidste ikke lige, de var D&D-spillere, men jeg var ikke overrasket over, at Erik Lang var det, og Antoine Bowser stødte jeg på i forbindelse med hans rollespilsudgivelse Little Wizards for nogle år tilbage, som er et børneorienteret rollespil om små troldmænd eller troldmandsbørn. Så jeg var ikke helt overrasket over Antoine Bowser. Okay. Jeg tænkte også, at det er spændende at høre det der med, hvordan at sådan store eller name designer, de sådan kommer med forskellige indspark. Altså, det er jo efterhånden, er det jo over et år siden, vi snakkede med Mads Brynum om hans arbejde på Madness at Midnight, hvor der også kom andre folk ind over, ikke? Og det er sådan ligesom, man skulle arbejde sammen. Men at der er så meget sådan åbenhed omkring det der med at spille design, det at pingponget virker. Og så nævner han Victorian Masterminds. Det er jo sådan et spil, der er lidt på bagkant. Det er jo nogle måneder siden, Bo lavede det her interviews, eller det her interview, og spillet er ikke kommet. Er der nogen af jer insider, der kan fortælle lidt, har et bud på, hvornår folk de kan finde Victorian Masterminds, som jo er lavet sammen med Antoine Bowser? Hvornår det er i butikkerne? Jeg har også sige, jeg har ikke set noget sådan inden for nærmeste fremtid. Jeg gætter lidt på, det er sådan en af de her klassiske Gen Con Essen releases. Så enten den ene eller den anden af de to spilmæsser, eller lige midt imellem dem, at man sigter efter. Men der det er jo også hoveddelen af alle gamerspil har en tendens til at falde der. Og så er der alle dem, der skal have deres spil ud til julemarkedet også ved siden af. Så jeg gætter Essen som det seneste. Okay. Ja, altså Antoine Bowser skrev på sin, han er meget aktiv på Twitter, og der var nogen, der spurgte ham på et tidspunkt, om at de nåede at have det ude til Essen sidste år, hvor han sagde, nej, det gør vi ikke, vi har øje på en stor messe næste år, hvor folk ligesom antog, det nok var Gen Con. Ja, okay. Det er jo august, er det ikke sådan? Jo. Jeg tror, det er august. Yes. Okay. Men HMS Dolores, det er kommet. Jeg har den franske udgave stående. Det er det spil, hvor der har været mest luft kontra indhold i æsken, når jeg har åbnet. Der ligger nemlig 80 små kvadratiske kort, og det er alt i en forholdsvis stor æske.
Jeg har ikke fået det spillet endnu, men det ser rigtig fedt ud, og er sådan et sjovt take på Prisoner's Dilemma-tingen, med hvor hvis nu jeg vælger det, og du vælger det, hvad gør jeg så? Men hvis nu jeg vælger det her, så får jeg jo bonusen, og så skal man sidde og second-guess hinanden. Jeg tror, at det er rigtig fint, og det kan også fungere med flere spillere. Jeg glæder mig til at få det på bordet, og skal nok fortælle om det. Det lyder godt, for jeg er spændt på at høre, hvordan og hvorledes det er. Det ser meget lovende ud. Ja. Du nævnte det før, Morten, også, at Erik Lang, han også står bag XCOM-spillet. Et spil, yeah, som rigtig mange havde, inklusive mig selv, havde rigtig store forventninger til, men som jeg også fornemmer efterfølgende, måske ikke blev helt det kæmpe store hit, som folk havde forventet, eller som var den helt en oplevelse, som folk havde forventet. Dine erfaringer med spillet, og ikke mindst dens app-funktion, Morten? Ja, jeg vil lige opsummere spillet hurtigt, fordi der ikke har prøvet det. Det er jo baseret på computerspillet af samme navn, hvor man jo i nær fremtid bliver invaderet fra det ydre rum, og man nu guider sine teams og soldater rundt i computerspillet for at skyde med nogle aliens, indsamle materialer, man kan bygge nye våben af og nye ting til at bekæmpe de aliens, man etablerer sin base osv. Så der er sådan lidt basemanagement, der er lidt taktisk manøvrering rundt med figurer, og det er et spil, der har eksisteret i mange versioner gennem de sidste 20 år eller så. Brætspillet tager fat i, hvad skal jeg sige, det strategiske niveau primært, og det er et rent kooperativt spil for 1-4 spillere, der nu sidder sammen og skal koordinere forsvaret af menneskeheden. Og det vil sige, finde ud af, hvor sætter vi rumskibe ind her, eller vores fly ind hen mod deres UFO'er, hvordan sætter vi vores team af soldater sammen, hvad teknologi skal vi udvikle, hvordan fordeler vi vores økonomi, og så videre, så videre. Så man sidder og koordinerer, og hele koordinationselementet kører på tid. Og det gør man via spillets app. Spillets app er nemlig en ret snedig størrelse, fordi den håndterer størstedelen af reglerne i spillet, så det er for et spil af den her størrelse her, er det en overraskende lille regelbog. Primært, hvordan sætter du spillepladen op? Her lægger du kortene, sådan aktiverer du appen, og så tager appen det derfra. Og den har en timer-funktion, der fortæller, hvad er det, der foregår. Den advarer, at nu kommer der snart fjender osv. Den siger, hvor lang tid har I til at planlægge, og hvis I ikke kan overholde tiden, så bliver I ramt hårdere af invasionsfasen. Og det sætter pulsen i vejret, for man sidder og skal prøve at snakke sammen og koordinere, og tiden skærper sig, og det er fedt. Og derefter, så går man over til en forløsningsfase, eller sådan en resolution fase, hvor man rydder terning og finder ud af, hvad er så konsekvenserne. Og nu har man ligesom fået pulsen i vejret, så det er i virkeligheden også ret spændende at finde ud af, hvordan gik det med forsvaret af vores base, fik vi håndteret de forskellige ting, hvad har vi fået udviklet, og hvad gør vi med den kommende runde lige om lidt. Så det lyder meget positivt. Ja, præcis. Den del er egentlig også velfungerende nok. Jeg tror, at det der er måske for nogen, fordi at jeg ved ikke hvor stort et hit man egentlig havde forventet det. Det har haft sin fans, det har også fået en udvidelse her for nyligt. Det er ikke blevet et mega hit, men det er der mange spil der jo ikke når at gå hen og blive, fordi der kom sådan for mange spil ud. Havde der været færre spil ude om året, så kunne XCOM måske have fyldt mere. Men ellers så tror jeg, at det, der er problemet ved XCOM, i det omfang, der er problemet, det er, at det er en ret smal spiloplevelse. Det er en smal, intens spiloplevelse. Så det er ikke det sådan måske noget, man siger, vi tager lige et spil mere, og vi tager lige et spil mere, så bliver man lidt mættet af det. Fordi at så meget synes spillet ikke at variere i de ting, man kan gøre. Det er for snævert på en måde. Og deri så bliver det et mindre hit, fordi der er mindre tendens til at sidde og genspille det samme spil, og der er også folk, der ligesom oplever, at de får spillet det til ende, at de ligesom siger, okay, nu har vi løst spillet eller knækket spillet, så nu behøver vi ikke spille det igen. Okay. Det har også den udfordring, at det tager den kedelige del af computerspillet og baserer et brætspil på. Mm. Det fede fra computerspillet, det er ikke det store strategiske overblik, hvor vi sidder og nørkler med, hvordan vi skal fokusere vores videnskabs ressourcer og hvad vi skal smelte om til. Ja, lige præcis. Den fede del af computerspillet, det er at tage ud på missioner med dine mænd i sådan et hvis vi skal sammenligne det med et brætspil, Last Night on Earth eller Warhammer, altså små squads, der bevæger sig rundt og slås mod farlige væsener. Ja, og det er måske i virkeligheden derfor, at FFG valgte den her vinkel her, fordi den genre af spil er der en del af. De havde jo allerede et andet figurtype spil baseret på computerspil, jeg lige nu har glemt, ude et par år før,
hvor man jo netop fører rundt sin figur rundt taktisk, og de har lige udgivet Doom for eksempel. Så genren med taktisk manøvrering rundt, den har både dækket af Fantasy Flight, der udgiver XCOM, og en del andre forlag, som du selv nævner nogle titler af, Peter. Så jeg tænker, ja, at de virkede sig, men der er faktisk en niche lige her, som ikke er berørt, og det i sig selv er interessant, selvom det i forhold til XCOM computerspil ikke er det mest spændende område at tage og samle op. Okay, cool. Men som sagt, hele konceptet der med, og hvordan moderne teknologi og mobile telefoner og iPads og lignende, de møder brætspil, det er noget, som Erik Lange interesserer sig for, og Bo spurgte ind til, hvor han ser udviklingen sådan er på vej hen. Lad os høre, hvad han siger. Hybrid iPads and games, or games with mandatory digital components is the way I think of it. I've been thinking about this space for so long, for so many years, because I've been working in video games for years, and there are many things that video games do that board games are really bad at still. We're still sort of stuck in the Stone Age about, like, how we teach the games, how we expect players to learn the games. I feel like we haven't advanced that much, so I've wanted to do work in this field for a long time. XCOM was only the beginning. That was the first time where I met with a like-minded publisher, Fantasy Flight Games, that was also thinking the same thoughts. And when we got that game, when we settled on XCOM, we're like, there wasn't a second thought. We knew this was going to be the game that has a digital component. In the future, I mean, yeah, damn well, we better get used to it. There's going to be a lot of games like this. I don't know how big a niche of the market's going to be. I think it will always be a niche, but it will be a significant one. And I think we haven't even come close to scratching the surface of where this marriage, this fusion can go. I feel like what I'm looking for, personally, in games like this, is new ways for players to interact that was not possible using only the board game medium. That's what digital is for. Anything that could only be done as an app, then just do it as an app. And if it doesn't need an app to be integrated into the game, then don't make it the game. It's gotta require both. It has to be an essential component as much as the board, as much as the dice. So I'm going in the future, I'm not even thinking about, ooh, does this game use an app, does it not? I think of a game and I think, oh, you know what? This game could be magic if I just use an app for that part. And if that brings it to a new level, then I will definitely do that. Ja, og efterfølgende, derfor kan jeg også sige, at Bo, han også fortæller, at Erik Lange også fortæller Bo, at han har i hvert fald 3-4 nye spil i tankerne, som på en eller anden måde har app eller telefoner eller computer involveret. Så det er tydeligvis den retning, der går. Har I hørt om nogen fede brætspil, som laver nogle ting med apps, som er kommet efter XCOM? Efter XCOM. Mansions of Madness er sådan eneste, der sådan lige... Ah, det er rigtigt. Mansions of Madness 2nd Edition, og Mandidas er vist lige før. Alchemist var før. Så er der en mere, hvad den Raw, eller hvad pokker den anden hedder, hvor man skal kigge gennem sin telefon-app for, ned på brættet for at se, hvor monsterne gemmer sig. Og så er der World of Yoho, hvor man lægger sin telefon på brættet, fordi så er der et skib på skærm, og så manøvrerer man sin skib rundt. Men World of Yoho gik meget under radaren, da det kom. Det dukkede op, og så var der ikke rigtig nogen, der snakkede om det, og så forsvandt det igen. Så det eneste sådan, for mit vedkommende sådan, store app-baserede spil, jeg sådan lige kan sige, det der... og hvor det ikke er en hjælpefunktion, som hvad er det til Descent, de har udgivet sidenhen en app til. Det er jo sådan en Dungeon Master-ting, ikke? Ja, man kan præcis. Køre spillet for en. Ja, der er nemlig flere spil, der har sådan en administrerings-app. One Night Vampire og Werewolf-spillene, de har jo også en app, der kan administrere spillet, men jeg synes ikke, det er et rigtigt app-spil. Ikke som XCOM var det i min optik, eller Mansions of Madness. Men jeg synes ikke, jeg har oplevet nogle gode brætspil-app-symbioser. Og så kan jeg jo herved afsløre, at jeg ikke er den store fan af Mansions of Madness 2nd Edition. Det tror jeg, vi har været det forbi før. Ja. Har du prøvet Alchemist? For det her, jeg har hørt gode ting om det, uden selv at have prøvet det.
Nej, jeg har ikke haft lejligheden til at prøve Alchemist, men jeg har bestemt også hørt gode ting. Men der er dem jo også primært det, at den fungerer som randomizer og erstatter i Game Master, lidt som den jo også gør i Mansions of Madness. Ja, korrekt. Okay. Nå, det skal i hvert fald blive spændende at høre, hvad Erik Lange har tænkt sig at gøre med, med kombinationen, symbiosen mellem brætspil og moderne teknologi. Inden vi stopper, skal vi så ikke lige høre fra, fra intervieweren selv. Hey Bo, tak for arbejdet i marken. Han lyder som en cool guy, ham Erik Lange. Tak selv, Christian. Jamen, han er en meget, meget sympatisk mand. Okay, hvad var din oplevelse ellers? Hvad var det, han var i forbindelse, var i Danmark i forbindelse med Guldbrikken? Eller var det... Nej. Han var i forbindelse med... der er flere af de amerikanske designer og sådan, hvad skal vi sige, branchefolk, der kommer til Europa i forbindelse med Essen. Og det her interview, lavede vi fire dage før, vi tog afsted til Essen eller sådan et eller andet. Okay. Eller var det måske næsten dagen før, vi tog afsted til Essen. Så de var i Danmark som en del af hvad skal vi sige, et pressevisit eller et forretningsvisit, hvor, okay, hvor flere forskellige var indervist sådan... efterårets nye titler frem. Okay. Og jeg er så egentlig i virkeligheden lidt i tvivl om, hvorfor præcis han var der. Kan du huske det, Peter? Han var forbi på grund af hvad hedder det, Retailer Day? Hvor, men ikke et specielt... Jeg ved ikke, hvad han skulle vise. Jeg var i Tyskland. Nej, ja. Okay. Jeg tror, det var Bloodborne, han var i gang med at vise frem, for den blev testet, og så fik de... prøvet Munchkin Collectible Card Game, og blev også testet der, kan jeg huske. Ja, okay. Det fik jeg også prøvet. Nå. Så det har du prøvet? Men Bo, Munchkin du... Collectible Card Game, ja. Men Bo, har du ellers... nu viste det sig, at vi kommer en lille smule til kort af den ikke collectible prøv at sige, slags. Prøv at sige kort. I kommer til kort. Vi kommer nemlig til kort. Præcis. Har du et favoritspil af Erik Lange, eller noget, som du vil anbefale os, Kaster? Så nu fik jeg afsløret, at du har Chaos in the Old World. Jeg har Chaos in the Old World, og jeg synes faktisk, han... jeg har først siddet i producerrummet, hvor I andre har fået lov til at kloge jer på, hvem var jeres favoritdesigner. Jeg tror, hvis jeg blev stillet det samme spørgsmål, og det er jeg jo ikke blevet, men når jeg nu stiller mig selv spørgsmålet, så vil jeg tippe, at jeg er på har Erik Lange på førstepladsen. Okay. Jeg synes, han formår at forbinde noget reelt spilbalance og tema, og det er, vi har snakket om Knizia, og der er ikke nogen grund til at sparke mere til en tysker, han har sagt, men han i modsætning til Knizia, der synes jeg virkelig, at Erik Langs spil favner det tema, eller elsker det tema, som de er blevet sat i, altså der går han meget anderledes til værks. Men på trods af det rammer han en balance, så alt, kan man sige, fra Arcadia Quest, jeg har også tidligere, man kan gå tilbage og høre vores Star Wars podcast episode. Erik Lange er jo designeren bag Star Wars The Card Game, som jeg stadigvæk spiller her efter en 3-4 år faktisk har det været på gaden nu. Og der er jo en asynkronitet, hvis vi skal være sådan lidt fagnørdet, og at man ikke bare sidder og gør det samme. Chaos in the Old World har virkelig været rost for, jeg har hørt nogen sige, det mest balancerede spil i verden. Det er nok lidt svært at komme op på en vippe og måle det sådan i gram og centimeter. Men ikke desto mindre er det, det handler jo, det er Warhammer Fantasy-univers, hvor de gamle guder skal tilbedes og skal... du ved, have noget magt, og på den måde få deres indflydelse gjort gældende på kortet, og de vinder på fire ret forskellige måder. Der er nogen, der er meget, meget voldelige, der er nogen, der er meget mere sexede, der er nogen, der er... de gør forskellige ting. Men det er et spil, hvor det er virkelig, virkelig tight, hvem der løber med sejren, og de forskellige folk skal være meget bevidste om, hvordan de lader de andre dominere brættet. Og altså til et niveau, hvor der har kørt... ja, både Danmarksmesterskaber og Europamesterskaber i Chaos of the Old World, eller Chaos in the Old World. Og det synes jeg, han klarer til perfektion. Fedt. Ja. Yep. Igen, vi skal helt sikkert have spillet Chaos in the Old World på. Ja, det skal vi. Jeg skal i gang med at male figurerne, kan jeg godt høre. Ellers så. Jeg vil gerne være Slaanesh. Ja, der kan man bare se. Men jeg sidder faktisk lige og kigger på The Others... som I vist ikke fik nævnt. Nej, det er jo nyt. Yep, det har vi ikke nævnt endnu.
Nej, den står her på bordet foran mig, og speaking of malefigurerne, der skal jeg love for jer, for der får jeg hjemmearbejde for. Men det er jo et spil, som samler lidt op på den der descent-agtige måde at spille på, at der er en, der er en, det er forkert at kalde det en game master, fordi det er ikke den rolle, det er en fyr, der spiller imod spillerne, men der er en, der ligesom spiller monstret og uhyggen og det farlige, og så er der en flok spillere, der gør noget helt andet. Og det er et samarbejde mellem Eric Lang og Cool Mini or Not, som var dem, der også samarbejdede om Arcadia Quest, som også står på min hylde, som jeg rent faktisk interviewede ham i om på Essen for et par år siden, tror jeg. Men igen, det er meget forskellige spil, fordi noget af det, altså Warhammer Fantasy er gritty og ondt og mørkt, fordi det er Warhammer Fantasy. Og hvis du går til Arcadia Quest, så er det sådan noget... meget favorit. meget, meget manga-agtig, ja, og en helt anden måde at gøre det på. Men det virker super godt, så jeg er godt gammeldags imponeret over Erics tilgang til tingene. Fedt. Men med denne skyhøje rose, så er vi nået til slutningen af den her episode af Paps Nenser. Vi har snakket om og med Eric M. Lang. Find links til hans spil på www.papskubber.dk/podcast og del gerne jeres Eric Lang-favoritter med os på Papskubbers Facebook-side. Hvis du har input eller indspark til udsendelsen, eller måske forslag til en designer, der fortjener den samme fulde Papskubber-treatment, som Eric Lang lige har fået, så er du altid velkommen til at skrive til os på papsnenser@papskubber.dk. Det var alt for denne gang. Sammen med mig i Papsnenser-studiet sad Morten Greis og Peter Brix. Papsnenser er produceret af Bo Jørgensen og Christian Beckmann. Jeg hedder Christian Bak Petersen, og på vegne af Paps Nenser ønsker jeg god fornøjelse med jeres næste Eric Lang-spil, og så håber jeg, at vi ses på festivalen.